Jo, hvad sker der derude? Pami her selvfølgelig. Ny Habsky ting. Han har fået hjælp af Papito på den her nye single her. Den hedder Flower. Og baseret på den video, der kom på Instagram den anden dag, bare sådan en lille hurtig sådan en teaser video for den, der tænker jeg, at den her sang her, den er lavet til alle banatsene. Både Habsky og Papito ligner faktisk en million i den her video her, altså, så, altså jeg tænker sådan, der er blevet skruet op for fløden for den her single her. Og jeg er også næsten sikker på, at man har hørt noget af den før en gang sidste år på Instagram eller sådan noget, men jeg kan faktisk ikke huske, hvordan sangen lyder. Jeg kan bare huske, at det var sådan lidt, det der banat-univers der, altså den her sang er lavet til pigerne. Så nu må vi se, om det er noget, som jeg synes er interessant. Og hvis du forresten ikke har set det, så gå lige ind og se listen af Danmarks 10 bedste sange fra sidste år, som jeg lavede sammen med Ashraf. Der kan du gå ind og se, at Habsky faktisk ligger på en anden plads med en single derinde. Gå ind og tjek den ud. Nu har jeg afsluttet en lille smule listen, men der er selvfølgelig masser af spændende at tjekke der. Habsky og Papito. Altid spændende at høre noget fra Iswal Campen. Se, hvad de kommer op med. Jeg håber også, at den der EP, den kommer snart. Ja, og forresten, den er produceret af Hossy. Hossy Beats er jo også et navn, som efterhånden slår sig fast. Han har fået fat i mange af de her store navne her og sådan noget. Det er spændende. Lad os høre den. Hossy, Papito. Hossy, hey. Se på hende danser for mig. Hun er smuk, når hun danser for mig. Ja, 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 ja. Se på hende danser for mig. Hun er smuk, når hun danser for mig. Ja, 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 ja. Det var intro omkvædet, og jeg synes umiddelbart, noget af det første, jeg tænker på, det er, at den her sang her lyder som en sang, hvor at Papito har været meget ind over, hvilken vej sangen skulle. Jeg ved godt, det er selvfølgelig tidligt i både Habsky og Papitos karriere, men det lyder måske mere lige nu som en Papito-produceret sang, end det egentlig er en Habsky-single. Jeg ved ikke, om det giver mening for jer. Og når jeg så hører sådan noget musik her også, så kan jeg ikke lade være med at tænke, ah, TikTok, hvem kunne lave et eller andet fedt derinde til den? Og altså, det var blevet sådan en almindelig ting med meget af det her musik her i 2020-2021, at jeg er i hvert fald connectet til, at der må komme noget på TikTok også på et tidspunkt. Hun elsker sommer og sol. Se lige den der kjole. Matcher med en sko. Hun ligner en million. Nu siger hun at høre det svar. Lad du ikke få børn. Nu vil hun have mit børn. Banke på døren. Nå for søren. Fedt. Jeg har sagt det før også på kanalen her, men jeg kan rigtig, rigtig godt lide, at når det er en sang, som hvor, altså du ved, det er ikke det der lyriske, som er i fokus, men så får man sagt et eller andet, som sådan er sjovt, eller sådan hyggeligt, eller et eller andet, noget som sådan sidder fast ind i hovedet på en. Og han, altså, Papito han siger, hun siger, hun har hørt Iswal, lag du ikke for børn, altså sådan, okay, hun er virkelig på. Nu vil hun have mine børn, banke på døren. Nå for søren, du ved. Altså sådan, det synes jeg er en god måde at slutte sit vers af på, du ved. Det kunne jeg faktisk rigtig godt lide. Se på hende danser for mig. Hun er smuk, når hun danser for mig. Ja, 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 ja. Se på hende danser for mig. Hun er smuk, når hun danser for mig. Ja, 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 ja. Altså helt sikkert en sang til pigerne. Det kan der simpelthen ikke være nogen tvivl om. Hvis der nu sidder nogle af jer drenge derude, som er fuldstændig forelsket i den her sang her, så skriv lige en kommentar nede i kommentarfeltet. Danmarks bedste kommentarfelt er lige her på kanalen, og det er altid spændende at høre, hvad I tænker. Vers 2, Habsky. Nu ved jeg det svar, baby, lad os komme afsted. Ikke tænk på bagagen, jeg er der for dig, hvis du vil med. Da jeg så hende, jeg sagde, ej, ej, mami, vi skal sammen. Oh, ja, na, na, vi kan spise sammen, se solnedgang. Hun venter kun på. Super kort vers, hvor at Habskis kvaliteter ikke rigtigt kommer til udtryk, synes jeg. Det er meget sådan hurtigt, og det virker ikke til at være, altså det virker ikke til at være et vers, som at der er blevet sådan
du ved, spekulerer så meget i at gøre sådan færdigt og finpudse og sådan nogle ting. Jeg tror, at det, der har været vigtigt for sangen her, det har været det her med at få et catchy omkvæd og en god bro, og så ligesom lave den her ting her til pigerne. Den der lille ting der til sidst i beat, det lyder faktisk mega fedt, synes jeg. Det kunne jeg godt tænke mig var sådan lidt mere sådan til stede igennem sangen. For du kunne have givet sådan et eller andet sådan afveksling i sangen, som så måske gjorde, at den ikke virkede så hvad skal man kalde det, almindelig eller lige til eller sådan. Den her sang her, Hapski Flower featuring Papito, den er ikke for mig. Altså, jeg er ikke forelsket i den her sang her. Men igen, jeg glæder mig selvfølgelig til at se, hvad I synes nede i kommentarfeltet. Det føles som en meget kort sang, også fordi at der egentlig er så lidt vers, og egentlig så meget omkvæd, der bliver gentaget. Men hvad så? Tror I, den her sang her, den rammer, eller hvordan har I det med den? Skriv endelig, hvad I synes dernede. Tak fordi I så med. Vi ses snart igen. Peace.